Velkommen til dette års sidste officielle afsnit af Sukkerblokken. Dette afsnit er dedikeret til alle vores 3.G'ere, som netop er blevet studenter. Stort tillykke til jer. Stort tillykke. Det har igen i år desværre ikke været muligt at afholde gala. Men heldigvis var der mulighed for at arrangere en lille middag for alle vores 3.G'ere. Det var der nemlig. Se med her. Sidste Anderslam blev vi på. Så spørger deres rød, de sang på SU, det de sang på deres senat. Mads Plastik til vise, kan ting og ikke lytte. Og vi bliver de skuffet, fremtiden er lukket. Og vi kan stadig lave film, så den her Anders, den bliver lukket. Sikke en overraskelse, og kæft hvor er I søde. Tusind tak. Der hører en plads, kan man også. Og nu er vi kommet til det, som vi alle sammen har ventet på. De nyudklækkede studenter. Og vi har samlet en montage med en række klip fra de glade eksamensdage. Se med her. Det var sgu heldigt. Huden, den passer det. Skud til stingen med sæt. Tillykke til årgangen, og held og lykke til alle dem efter os.
Det var de 3 år. Det var noget en fornøjelse, det var det virkelig. Det var så det skoleår. Ja, det var det. Men inden vi lukker skolen helt ned for sommeren, så er det blevet tid til årets allerfestligste dag, som er translokationen og studenterkørsel. Så må ikke, der kommer en kort mini-episode med en række klip fra den festlige dag. Jo, det tror jeg på, der gør. Og til alle andre, så ser vi jer efter ferien. Vi ses!